vi har fået stillet en opgave, hvor vi har 4 gram iod til rådighed, og så ud fra det her skulle vi så udfylde resten af det her skema. Og det har vi så gjort ved at starte med at finde molarmassen af iod, og det er så 126,9, og dem er altså 2 af, så det skal vi så gange med 2, og det giver 253 gram per mol. Og ud fra de 2 tal, så kan man også finde stofmængden, som findes ved at sige 4 gram divideret med 253 gram per mol, og det giver så 0,016 mol. Og det er så stofmængden. Og så har vi så valgt at så har vi også fået et andet stof, som er zink, og det har vi så valgt at finde molarmassen af, og det er så 65,38, som vi kan finde ind på det periodiske system. Og så når du kender molarmassen, så kan du finde stofmængden ved at sige den stofmængde vi allerede kender, ganget med koefficienten for det stof vi allerede kender, divideret med den koefficient som er det stof vi gerne vil finde. Og det er så 0,016, som du så kunne se herovre ved iod, og så skal du gange med 1, divideret med 1, og det giver så selvfølgelig 0,016. Og så til sidst så er det så et helt atom, som så er sat sammen af zink og iod. Og så derfor har vi så valgt at sætte sige 65,38 gram per mol plusset med 253 gram per mol. Og det giver så 319 gram per mol. Og så igen, så kan vi finde stofmængden ved at sige den stofmængde vi allerede kender, divideret med koefficienten for den som vi allerede kender, ganget med koefficienten for den vi gerne vil finde. Og det er så igen 0,016 gange 1 divideret med 1, og det giver 0,016. Og til sidst så kan vi så finde ud af hvor meget det vejer, og det er ved at sige 0,016 gange 319,18, og det giver så 5,1 gram. Og så har vi fået en anden opgave udleveret, hvor man kender, at der er 0,042 mol ved zink. Og på den måde, det har vi så skrevet ind i skemaet her. Og så har vi så fundet molarmassen for zink, som man jo kan læse inde i det system, og det er 65,38 gram per mol. Og derudfra, der har vi beregnet massen, hvilket vi så tog de 0,042 mol ganget med molarmassen på 65,38, og det giver så 2,75 gram. Og så har vi så regnet molen ud for alle de andre, og der har vi taget molen for det kendte stof, så har vi divideret med koefficienten for det kendte stof, hvilket i det her tilfælde er 1, og så har vi ganget til det næste stof. Der har vi så ganget med 1, fordi der er også en koefficient, og det giver så selvfølgelig også 0,042 mol. Og det har vi gjort ved hele rækken hen, og det giver det samme hele vejen hen, fordi at alle har en koefficient. Og så ved H2SO4, der har vi så fundet molarmassen, hvor vi har taget molarmassen med H, og så ganget det med 2, fordi der er 2. Og så har vi taget med grundstoffet S, og det samme har vi gjort med O, hvor vi så ganget det med 4, fordi der er 4 ord. Og det har vi så lagt sammen alle sammen, og det giver så 98,1 gram per mol. Og derudfra har vi så regnet massen, hvor vi har sagt 0,042 mol, ganget med 98,1 gram per mol, og det giver så 4,1 gram. Og det samme har vi gjort ved det næste stof, med zink, SO4, og der har vi fundet molarmassen ved hver, igen med zink, som er 65,38, og så med grundstoffet svovl, og så med O, hvor vi har igen ganget med 4, fordi der er 4.
og det giver så 161,4 gram per mol. Og derudfra har vi regnet massen, hvor vi så igen har sagt 0,042 mol, ganget med de 161,4 gram per mol, og det giver så 6,8 gram. Og til sidst der har vi gjort det igen, hvor vi har fundet molarmassen på H, som er 1,08, som vi så har ganget med 2, fordi der er 2 H'er, og det giver så 2,016 gram per mol. Og der har vi så ganget det sammen med den her mol, som vi kender, som så giver 0,09 gram.